Død bøllebop. Hej YouTube. Og velkommen til Bøllebop Night Edition. Jeg har noget natmedicin til. Jeg skal lige gå lidt før jeg kommer over det her. Men i dag så vil vi lige vise, at Victor her, han har lært noget nyt. Han kan nemlig lave sidelæns salto på trampolinen, så det synes vi lige, at han skal vise. Var det ikke fordi, det ikke havde så meget lyst til det? Det var altid... Der glider jeg i nettet. Okay, men tager du over igen, kameraman? Ja, sygt cool. I har glemt at filme mig i dag. Hej, jeg hedder... Det er min ven Allan. Nej, Kurt, undskyld. Nej, jeg hedder stadigvæk Allan. Jeg hed da Kurt sidste gang. Nej, det var jo... Kan du huske? Nå, men som sædvanligt, så vil vi vise jer nogle fiduser. I dag, der har jeg en lille fidus. Sådan, hvis I går ind i byen, ikke? Så skal I prøve sådan at kigge lidt op. Og så... Der må jeg se. Så er det mørkt. Så går vi sådan op, ikke? Så skal man tage en kig gennem støvsugeren i byen, og så kigge op. Men så er der mange, de begynder. Fuck, mand. Men det skal passe på. Jeg vil lige advare med det samme, at man kan risikere at blive døb af det. Og dø, det er en sund fisk. Som selvfølgelig så jeg skal lige vise, hvordan vi laver fiduserne. Men vi har ikke rigtig fået forberedt, hvad det var, vi skulle lave for nogle fiduser. Fordi at det her, det er Bøllebop, det er night undercover. Undercover night edition. Men lad os lige komme op på... fordi jeg fejlede i den. Det er fair nok, Men lad os komme op på... Det er godt, det der. Lad os komme op på vej, så vi kan lave nogle fiduser. Det er Ace-Jack. Det var Ace-Jack. Vi må larme det her. Vi er ikke inde i byen, som vi kan se. Så kan det være, der kan komme en hurtig tuner cyklist. Nej, jeg kommer ind. Jeg er klar med nok bil til at lage biler med grænser over. Vi skal få blitzen. Ellers finder de ud af det. Okay. Blitzen. Jeg tror altså ikke, der er nogen biler ude at køre klokken 4 om natten. Det ser sgu heller ikke sådan ud. 5 om morgenen hedder det. Ej, det kommer nu lige. I stedet for, så vil vi rive et til salgsskilt op. Kom ind, ty. Men det gennembrud stikler det over. Fucking Bøllebop.